sammen og velkommen til den her video. Den her video, det bliver et samlet haul af alle mine køb her på det sidste. Jeg har købt ret meget nu her. Jeg lige sidder og kigger på mit gulv. Jeg har både købt noget fra Coco Panda, jeg har købt noget i Sephora, jeg har købt noget fra Beauty Bay, jeg har købt fra Boohoo, og så har jeg købt fra H&M. Og det er altså noget, jeg har købt selv. Det er ikke noget sponsoreret. Det er mine egne penge, jeg har brugt på de her ting. Og jeg tænkte, at I ville nok synes, at det var mega dejligt, at jeg laver et lille haul. Så her kommer der et dejligt lille haul. Vi starter med alle mine beauty ting, så det er lidt blandet fra Coco Panda og bla bla. Jeg skal nok sige, hvor de forskellige ting er fra. Den første ting, jeg har købt, det er ikke decideret makeup, men det er en hårbørste fra Wet Brush Pro. Men det er ikke de der, jeg ved, H.H. Simonsen eller sådan noget, de laver nogen. Den er mega super god. Altså jeg har langt hår her, og det er filtre, og det knudrer, og det kan være mega irriterende at håndtere. Og jeg har før i tiden brugt rigtig meget en Tangle Teaser, sådan en håndbørste-agtig noget, ja. Den har jeg været rigtig glad for, og så prøvede jeg så den her, og det er derfor, den er lidt klam, og der sidder hår i og sådan noget, fordi jeg jo sådan set har brugt den. Men den er jeg virkelig vild med. Jeg varerer ikke mit hår, når det er vådt, men jeg varerer det før jeg går i bad, og den her, den får virkelig alle mine knudrer ud sådan rimelig skånsomt, så det ikke gør mega ondt. Så har jeg købt 2 foundations på Beauty Bay, og den første her, det er fra LA Girl, og den hedder Pro Coverage HD, eller ja, High Definition Longwear Illuminating Foundation. Og det er en mega populær foundations, og alle lyse farver har været udsolgt på Beauty Bay i rigtig lang tid. Men så fik de et restock, og så var jeg heldig at kunne få en lys, og jeg har farven Fair, som jeg tror er deres anden lyseste farve, eller i hvert fald den lyseste af de gule, fordi jeg har været lidt uheldig med for mørke foundations på det sidste. Så nu skulle jeg have en lys. Og det er den, jeg har på i dag. Jeg synes faktisk, den er okay. Betragtning af, at den koster hvad? 100 eller 80 kroner. Så synes jeg, det er en rigtig god foundation. Men en god foundation, jeg har på i dag, og den sætter sig ikke så meget i fine linjer. Den gør en lille bitte smule. Men ellers synes jeg egentlig, den klarede det godt. Jeg har gået hjem i regn og blæst og kulde, og den har egentlig holdt meget pænt hele dagen. Så jeg har købt en anden foundation, og det er en, jeg har købt i forvejen. Jeg har bare købt en for mørk farve, men nu skulle jeg have den rigtige, fordi jeg var så glad for den mørke. Det lyder rimelig mærkeligt, at man kan være glad for en foundation, der er for mørk, ikke? Men det er Milani's Perfect and Conceal 2-in-1 Foundation and Concealer. Og der havde jeg købt farven 04. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder, men det her det er så 02 Natural. Den anden der, den mørke jeg har, den har jeg blandet op med min Revlon, og der har det bare været den mest perfekte foundation nogensinde. Så har jeg også noget fra Sephora. Normalt der er jeg ikke til sådan nogle sæt, hvor man får nogle mindre størrelser og noget, men jeg så det her kit fra Kat Von D. Jeg tror det koster 140 kroner, hvor man får en læbestift, en flydende læbestift og en eyeliner. Og jeg elsker Kat Von D's flydende læbestifter, så derfor tænkte jeg, hey, nu tager jeg lige og køber et sæt her, så jeg får nogle flere ting. Og i den her æske, der er blandt andet en Everlasting Liquid Lipstick i farven Outlaw. Den er jeg faktisk virkelig glad for, fordi jeg er normalt ikke en, der kan gå med røde læbestifter. Det plejer ikke at klæde mig. Men den her synes jeg klæder mig super godt. Det eneste minus ved den her, det er, at den er mere tør end de andre liquid lipsticks, jeg har fra hende. Jeg tror virkelig, rød det bliver årets farve, sådan her 2017. Virkelig, I kommer til at se rød helt vildt meget i makeup og tøj. Jeg sidder og fægter med den her. Det er virkelig, mark my words. Det andet, der også var i den æskekasse, det var en læbestift her, som er en Studded Kiss lipstick, og det er farven Vampire. Og jeg har ikke prøvet den endnu, men den er mega lille og nuttet, og jeg synes, den ser virkelig vild ud. Den er sådan mørkerød, og jeg glæder mig til at prøve den. Og så har jeg også her hendes Tattoo Liner, som er en flydende eyeliner, og den er så waterproof. Hvad hedder det? Det er ikke vandafvisende, det er ikke vandtæt. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Waterproof, jeg ved det. Den kryger ikke af med vand. Jeg har ikke prøvet den endnu, men den skulle være super god. Og en lille størrelse af den. Jeg ved faktisk ikke, hvor lille den er i forhold til den normale. Men det er i hvert fald rart bare lige at prøve den. Så er det igen en ting fra Coco Panda, og det er, at jeg har købt en ny beauty blender, fordi min gamle beauty blender, den er blevet mega klam, og jeg kan ikke få den helt ren mere. Og så skal man helst også skifte sin beauty blender en gang imellem. Så det er på tide nu, og jeg har ikke brugt den her endnu, fordi at jeg ikke lige kan nænde og svine den til, når den anden er helt svinet til. Men det skal jeg snart til, for den anden er for klam. Så igen noget fra Beauty Bay, og jeg har købt en blush. Nu er jeg ikke mega meget blush-typen, men jeg så den her, og så tænkte jeg, du er nødt til at være min. Og det er en blush fra Zoeva, som hedder Last Love. Og jeg synes, det er helt vildt, den her indpakning bare til en blush. Den har et spejl, selvom det er en blush. Og så har den det her mega, altså blush-farven er
fuldkommen fantastisk. Det er sådan, jeg elsker det. Sådan lidt aprikosfarvet, men også lidt lyserød og så meget neutralt. Jeg har den på i dag, men man lægger ikke så meget mærke til det. En anden ting fra Sephora, jeg har købt, det er Too Faced Hangover Primeren. Hangover X. Den har jeg hørt helt vildt meget om, og jeg manglede lidt en anden primer end de andre, jeg havde, fordi jeg synes ikke, de gjorde sådan helt, hvad jeg ville. Og jeg har godt tænkt mig at prøve noget nyt, og det prøver jeg så med min Too Faced Hangover Primer. Jeg har ikke prøvet den vold meget endnu, men jeg er ikke helt vildt imponeret indtil videre, så jeg tror lige, jeg skal prøve den noget mere, men den dufter helt vildt godt. Den dufter af kokos, og det kan jeg rigtig godt lide. Så for Beauty Bay igen, der har jeg købt 3 børster, og de er fra Morphe. Det her, det er bare en flad en flad shader brush-agtig, som man kan bruge til alt muligt. Det er en M135. Så er det en øjenbrynsbørste, som har en spoolie og en øjenbrynsbørste noget her. Det er ikke den tyndeste børste, men jeg synes faktisk, den er udmærket, og det er en M158, og jeg har brugt den jo selvfølgelig, det er derfor, den ser rigtig klar ud. Og så købte jeg også en blending brush, og det er en Morphe MB23, og det er ikke sådan deres bedste kollektion, kan man sige, men jeg havde bare brug for en lidt billigere en, som jeg kan tage med, hvis jeg skulle ud og rejse, eller bare for at have en ekstra. Så jeg købt en af mine yndlingsting i hele verden fra Coco Panda, og det er spiralelastikker, og hvis I har fulgt med på min kanal siden starten, så ved I, at jeg elsker spiralelastikker. Jeg bruger nærmest ikke andet end spiralelastikker til mit hår. Det jeg hader at have almindelige elastikker i, efter jeg har fundet ud af, at spiralelastikker findes. En anden ting fra Beauty Bay, jeg har købt, det er den læbestift, jeg har på i dag, og det er fra Jeffree Star, hans Velour Liquid Lipsticks, og det er Found Leo. Jeg blev lidt snydt af den her, fordi at jeg havde set den på et billede, og der var den meget lys og orange i det, og jeg tænkte, wow, den er lige mig, den er flot, det er sådan nude, men som I kan se, så bliver den på mig af en eller anden grund meget mørk, og den ligner 10 andre af mine læbestifter, hvilket er lidt nederen, men ja, jeg elsker generelt Jeffree Stars Liquid Lipsticks. Han laver virkelig nogle gode nogle, og de holder en evighed, og så koster den 144. Det er sådan lidt dyrt, men alligevel ikke sådan mega dyrt, så jeg kan virkelig anbefale hans Liquid Lipsticks. Anden ting fra Coco Panda, det er en NYX Taman Frame, og du tænker nok, jamen du har jo allerede en NYX Taman Frame, og ja, det er bare i farven Brunette, og det her, det er i farven Blonde. Og egentlig synes jeg, at Brunette altid havde været en lille smule for mørk til min bryn, hvor blond her, den tænker jeg, den er for lys, det er jo til folk, der har blonde bryn. Jeg har jo ikke blonde bryn, jeg har sådan lidt brune bryn, men så jeg, at Camilla Frederikke, hun testede Anastasia Beverly Hills' Dip Brow, og den her Dip Brow i blond, og så fandt jeg ud af, at den her, den var egentlig ikke så lys, som jeg frygtede den var, og så tænkte jeg, den må jeg hellere prøve, og det er så den, jeg har i min bryn i dag. Det er ikke sådan den store forskel fra Brunette, det ser bare en lille smule mere naturligt ud, det passer bedre til mit blonde hår, synes jeg. Så det er ret nok at have lidt at veksle med, så man kan gå mørk bryn en dag, og så lidt lysere en anden, hvis man har lyst til det. Og det, jeg elsker generelt bare Taman Frame. Jeg har ikke prøvet Dip Brow for Anastasia, men jeg føler ikke rigtig, at jeg har brug for det, når jeg sådan har dem her, for jeg synes, de fungerer helt vildt godt. Den sidste ting fra Beauty Bay, det er en Gerard Cosmetic Hydro Matte Liquid Lipstick, og det her, det er farven Aphrodite. Den er virkelig, virkelig skuffet over. Det ligner den smukkeste nude i hele verden, men når den kommer på, hold kæft, hvor er den grim til mig. Altså, det er virkelig, jeg bliver nødt til at bande så grim af den. Det ligner, at jeg har, jeg ved ikke engang, hvad det ligner. Det ligner en grim fersken eller sådan noget. Den er virkelig forfærdelig på mig. Den går sådan helt, den vasker hele mit ansigt ud, og det dur bare ikke. Men jeg tror, at det her, det er min 7. eller 9. Gerard Cosmetic Liquid Lipsticks. Jeg vil rigtig gerne lave en swatch video, hvor jeg prøver dem alle sammen på. Hvis I vil have det, skal I bare lige skrive ned i kommentaren, så ved jeg, hvor mange der vil have det. Det sidste beauty-relaterede for i dag, det er fra Coco Panda, og det er først af alt en Brow Artist Plumber fra L'Oreal Clear. Altså det er bare en clear gel, og det var fordi den anden clear gel, jeg havde, den var virkelig, virkelig dårlig. Og så har jeg hørt rigtig godt om de her plumbers fra L'Oreal, så den her skulle jeg prøve. Og det jeg rigtig godt kan lide ved den her, det er, at den har en meget, meget lille børste. Så det er meget, meget let at komme rundt, hvor du skal, og du rammer ikke ved siden af og sådan noget. Det synes jeg er super lækkert. Og så giver den virkelig også bare mere naturlig finish. Den efterlader ikke brynene sådan helt plumpet sammen. Den er meget god til at sådan adskille dem og stadig se naturlig ud, og det kan jeg rigtig godt lide. Så har jeg en masse tøj. Jeg har i hvert fald noget tøj. Jeg skal snart ud at rejse. Den her video ved jeg ikke om er ude, mens jeg er ude at rejse, men den er i hvert fald tæt på. Så derfor skulle jeg have en ny bikini, eller i hvert fald 2 nye bikinier. Den ene her, det er en meget, meget pink koralrød koral. Og det jeg rigtig godt kan lide ved den her, det er, at man kan tage stropperne af, og det er noget af mit bedste i hele verden. Det er et must have for mig af bikinis, fordi jeg gerne vil have så meget sol som muligt, og jeg gider ikke have grimme sådan streger heroppe. Så det skulle være den her. Den sidder ikke mega godt. Jeg bliver lidt fladbrystet i den, men jeg havde virkelig akut brug for nogle nye bikinis, så det blev den her. Jeg tror, den kostede 30 kroner på tilbud eller sådan noget, så det gør ikke så meget. Til den, der købte jeg nogle bikini-trusser, eller hvad det hedder. Gå væk med det der klister der. Gå væk. Gå væk. Og de passer ikke lige til, men jeg synes, de passer meget godt i farven alligevel. Og det er nogle bikini-trusser, som er
sådan her med sådan noget blomstermønster, Hawaii blomster. Jeg synes bare, de var meget søde, og så sidder de rigtig godt. De var også billigere på tilbud, og H&M har en masse fint bikini-ting på tilbud. Så fandt jeg et par bikini-trusser, hvad de nu hedder, mere, og jeg købte dem egentlig, fordi at jeg har et andet par af dem, hvor der er sådan her, og det giver et mega sjovt sådan tanline. Og oven i det, så vidste jeg jo så også, at de ville sidde godt. Så hvis de andre sad dårligt, så havde jeg det mindste nogen, der sad godt. De har en lidt mærkelig farve, sådan lidt tie-dye-agtig, og passer ikke rigtig til noget af det andet, jeg har. Men jeg er normalt lidt ligeglad, at min bikini-ting passer sammen. Jeg tager det bare på, og så er det det. Og så kostede de 30 kroner eller sådan noget, så tænkte jeg, fair. Så prøvede min mor også at købe nogle bikinier hjem, men de passede bare overhovedet ikke til hende. Men den her passede til mig, og derfor har jeg så valgt at beholde den, fordi den er egentlig meget sød med sådan striber, og så er den også billig, og så igen stropløs, som jeg elsker det. Og så har jeg gjort et af de bedste køb nogensinde, og det var simpelthen for hvad, 70 kroner. Jeg har købt sådan 2 soft bras her, men de er fantastiske. Altså lige nu har jeg en sort på, og så har jeg en hvid her, men de er så fine. Altså der er bare en lille blonde kant, og man kan slet ikke mærke, at man har dem på. Jeg kan virkelig anbefale jer at prøve at købe nogle soft bras, hvis I er træt af BH'er, for jeg var træt af BH'er, og nu elsker jeg soft bras mega meget. Så har jeg købt en mega lækker strik også fra H&M her, og den er mega meget rød, og jeg elsker den så meget. Den er så fed, og så har den sådan en lynlås hele vejen ned ad ryggen, hvilket jeg synes måske er lidt mærkeligt, men den er lækker her på, den er varm, og så elsker jeg, at der bare lige er en farve i ens outfit, der bare er outstanding, og ikke bare sort eller hvid. Og den var også på tilbud, og jeg er virkelig glad for den. Jeg manglede noget rødt i min garderobe, og det blev den her. Så jeg købte nogle agtige kontorbukser, fordi jeg elsker kontorbukser. Og dem her, de er mega perfekte til mig. De passer perfekt i længden, og det er virkelig sjældent, at der er noget, der passer perfekt i længden for mig, for jeg har meget korte ben. Men dem her, hvor var de gode. Jeg tror, de kostede 180 kroner. De er lidt mørkeblå i det. Jeg tror faktisk, de er blå. Jeg tror, de var sort. Står der ikke på dem, de er sort. De sidder skide godt, og de ser skide pænt ud, og de er skide dejlige her på, og de ser mega classy ud, og så er de billige, og jeg havde brug for nogle ekstra af sådan nogle her. Den sidste ting, jeg købte for H&M, det var et par jeans, og jeg har længe manglet et par jeans som dem her, som bare er sådan noget helt almindeligt mellemfarvet cowboy. Enten har jeg haft nogle mørk cowboy eller nogle lys cowboy. Og jeg mangler noget sådan in between. Og dem her, de er virkelig fede. De er så stretchy. Altså jeg har virkelig plads til hele min mave og alle mine lår, og alt er plads til dem her. Og udover det, så er de sådan lidt, de er ikke sådan mega tight. De sidder sådan lidt løs ned ved benene og sådan noget. De er sådan lidt loose, men de er virkelig fede. Og de ser skide godt ud. De sidder skide godt, og jeg er virkelig glad for dem. Jeg ved ikke, hvad de kostede. Jeg kan ikke huske det, men jeg er virkelig glad for dem. Og jeg skal selvfølgelig nok linke alt, jeg kan nede i beskrivelsen. Så købte jeg ved Boohoo, og den store mission ved at købe Boohoo, det var egentlig, at jeg skulle have studenterkjoler, fordi jeg bliver student til sommer. Så jeg købte 2 kjoler, som jeg tænkte, fuck, de er lækre. De kommer til at se skide godt ud til, når jeg bliver student. Men de så ud af helvede til, og jeg skal sende dem tilbage, og det er skide nederen. Men jeg købte også nogle andre ting ved Boohoo for at få fri fragt, fordi sådan er jeg. Det første, jeg købte, det er et par boyfriend-agtige loose mom jeans i sort. Bare helt almindelige sorte mom jeans. De sidder lidt til ved maven, hvilket måske siger mig lidt, at jeg burde lige træne min mave en lille smule. Men det magter jeg ikke. Men egentlig er de meget fede. De er ikke så stretchy materiale, hvilket jeg synes er lidt nederen, fordi jeg kan godt lide at have noget stretchy materiale, så jeg kan bevæge mig lidt. Men ellers sidder de fint nok, og de passer også lige i længden, hvilket er mega fedt. Den sidste ting, jeg har købt overall fra hele haulet her, det er en mesh trøje i hvid her fra Boohoo. Det er sådan lidt åndssvagt, for jeg har købt den i deres tall, altså til høje mennesker, og jeg er ikke særlig høj. Men det er lige meget, fordi jeg købte den hovedsageligt til, at jeg kunne lave noget lag på lag, hvor jeg har en t-shirt og så den indenunder. Og det ser skide fedt ud. Jeg har afprøvet det, og den er fin nok. Altså, jeg synes ikke, Boohoos tøj er mega god kvalitet, men den her, den er fin nok og var ikke særlig dyr, så den var jeg egentlig meget glad for at have købt alligevel. Det var simpelthen alt for det her haul, og jeg håber, at du synes, det var nogle fede ting, jeg har købt, at det kunne give dig noget inspiration til, hvad du måske skal ud og købe. Og så håber jeg, at du kunne lide den her video, og at vi ses i min næste. Så hej hej! Fine.